Laver et ordentligt hop, og Michael han er bare afsted. Nu kommer Per Stærk igen bagfra, han overhaler os. Og Per Justesen kommer ind i tiden 10.58. Michael Palmund 11.55, det var ikke en bedre tid for Per Justesen. Michael Palmund han forbedrede hans tid til 11.55, men det var slet ikke nok til Per Justesen. Ja, så har vi en vanlig Glenn Larsen i hans Renault Alpine. Og han kører mod Lasse Flyvbjerg Købler i venstre bane i hans sidste år havde Glenn Larsen den røde Alpine til salg, og den er det stadigvæk. Det kan man forestille sig, den gør i hvert fald en god figur. Den ser ufattelig flot ud. Også en af de der biler, som... Ja, sådan en må jeg have en dag. Jeg ved ikke hvorfor. Men meget, meget flot bil. Glens bil i højre bane, som jo kører med i streetklassen, så det er jo en helt almindelig gadebil. Men det synes jeg, han rammer. Højre bane af Glenn Larsen.